Glædelig jul den 5. december. Velkommen til. Det er torsdag den 2024. Gumle Gaming. Gumle, jeg kan flyve. Og se alle sammen. Og nu havde jeg lige ting, som min mor faktisk får til lidt areal i. Jamen, det er ikke sejt, du kan flyve. Hold da op. Jeg skal på. En hyggelig julevlog, det her, det var min julevlog. En julevlog. Velkommen til min julevlog. Og se, hvad har jeg fået? Se. Hvad har jeg fået? Creep. Ja. Stay here, det næste. Det er julevlog på ekstra kanalen. Ekstra kanal. Det er flot, det var folkens. Hvad siger I? Jeg ved, jeg synes godt om alt. Nå, nu kan I lige overvåge min ven. Ja, jeg skal vi jo selvfølgelig i gang. Nå, jeg skal ned og købe noget juleskum. Vi er jo millionærer, så vi køber meget, ikke? Jeg er hyggeligt nu. Okay. Så ja, jeg filmer den her vlog. Det tager 2 minutter om at filme den her vlog. Hvorfor tog det lige 4 minutter om den her vlog her? Bare lige på den her ekstra kanal, så vil jeg bare lige stoppe jer lige. Så lad os da se, hvad det er nyheder, de har i dag. Jule, så. Kender I det?